Du skal, må nu høre, nu skal du sige, hvor er du henne? Jeg kan overhovedet ikke se dig herinde. Jeg er her. Hej. Det kan man ikke. Nå, men vi skal lige sige, hvad vi vil. Vi er ved at lave skyggeleg. Gider du lege skygge, så man kan se, hvad vi har gang i? Du skal lave en lille video, kan jeg høre. Ja, jeg skal nemlig have lavet en lille video. Og så kom Ingers skygge. Og Du ligner rent faktisk næsten en balletdanser. Nu tager vi lige et billede. Ja, og lidt tilbage med højre hånd. Der. Hvor er den henne? Ej, nu giver den meldet ud. Og det ser cirka sådan ud. Det er først lukket. Og hvad har vi sat den på? Vi har sat den, det er sjovt, nu er du en silhuet. Den står på en 15. del, og så er det 6,3 og en ISO på meget høj. Ja, og så har du det der med glødepæren. Ja, og så stillede vi, jeg filmer ingenting. Nej, Så stillede vi hvidbalancen på ingenting, ja, på glødepære. Glødepære. Ja, funkede.